De ting er i balance. ...23-årig John er sanitetssoldat og skal over den næste periode forsøge at blive junior medic. Et intensivt og krævende kursus, hvor slutmålet er at kunne redde liv under de mest udfordrende forhold. Hvis man giver sig selv tilladelsen til at lave fejl, så giver man, som jeg ser det også, sig selv tilladelse til at lave fejl i det skarpe miljø. Når man har med andre menneskers liv at gøre, så ser jeg ikke, at det er tilladt at lave fejl. Skal du ikke tage i røven? Pim! Min karriere i forsvaret den startede med tanken om, at jeg vil gøre en forskel i den her verden. Det betyder ikke, at det skal være den helt store, men jeg vil gerne kunne føle, at jeg gør noget, og at det kan mærkes for andre mennesker. Dermed sagt, så ligger det bare dybt ind på ryggraden af mig, at behandle og være en førstehjælper. Det er det, jeg skal være. Du er sikker på, at det ikke bløder mega meget? Ja, for jeg ved, det er, hvad jeg ser. Modtaget. Du ved godt, hvordan fentanyl den fungerer, ikke også? På min mors side af familien, som er Dominguez siden, der har jeg en morfar, der er oberstløjtnant i den filippinske hær. Jeg stammer fra Filippinerne, og jeg ser det som en stor ære at følge i hans fodspor. Det gør mig stolt at kunne forklare over for familien dernede, at ja, jeg gør også tjeneste, og der er en Dominguez et andet sted end bare Filippinerne. Gementis tjeneste bliver junior medic-kursisten John for første gang testet i at behandle en såret soldat under beskydning. Personen, vi slæber på, er en lille fyr. Dog har han rigtig meget udrustning på, og jeg skal indrømme, at jeg bliver meget overrasket over, hvor meget han egentlig vejer. Det er blevet dagen, hvor junior medic-kursisten John skal vise, om han formår at behandle sine patienter, når virkeligheden rammer. Han er kun 2 uger fra den afgørende eksamen, og i dag skal han igennem en række vigtige øvelser i skoven. Men han ved ikke, hvad der venter. I dag der skal vi have nogle lidt skarpere situationer, hvis vi kan kalde det det. Og får lige lidt mere skidt under neglene, hvis man kan sige på den måde. Som soldat så elsker jeg at være ude i naturen ude i felten. Jeg skal lige tale til, jeg ved ikke, hvad jeg forventer. Men jeg er spændt på at se, hvilke udfordringer de har smidt i den her øvelse til os. Rent taktisk og føringsmæssigt, så har I jo ikke forudsætningerne, så vi skal nok på banen stå og støtte jer, hvornår I skal lave jeres kampexits. Det handler bare om, at I får en føling med faserne, at I får en føling med det her med den sårede, og komme tilbage og lave selve behandlingen dernede. I skal nok få instruks på banerne også, men så ved I, hvad andet det overordnede setup der. Øvelserne her, de afspejler virkeligheden relativt godt. Vi tager afsæt i de erfaringer, vi har fra blandt andet Irak og Afghanistan, og bygger scenarierne ud fra det, men selvfølgelig også ud fra, hvad vi har af litteratur omkring andre kampskader. Ja, hvem er primær behandler nu? Har I aftalt det? Ja, godt. Resten, I må gerne aflægge jeres tasker derovre. Godt. Det jeg gerne ser, vi gør, det er, at når vi får tid, så kører du på benene. Alt fra herfra og nedad. Ja, det er dig, der står. Jeg skal nok tage, vi tager stort set sammen. Ja. Så tager jeg A og B. Det skal jeg nok sørge for. I forhold til kursusstart, så er det her den første rigtig skarpe behandling, hvis man kan sige det på den måde. Det er selvfølgelig ikke skarpt, vi har i vores gevær, men der sker lige lidt mere, og de har lagt lidt mere udfordring ind i forhold til miljøet og i forhold til larmen og alt det, der kan have indvirkning på vores sind i forhold til behandlingen. Som primær behandler er det Johns ansvar at få bragt sårede soldater i sikkerhed. I forhold til, at det er et moment, så skal jeg altså indrømme, at jeg ved overhovedet ikke, hvad det er, der kommer til at foregå. Jeg har noget viden og noget teori, som jeg skal omsætte til færdigheder. Ergo, jeg ved godt, hvordan jeg skal reagere. Nu skal vi bare se, hvordan jeg reagerer. Lige pludselig, så hører vi skud. Ergo, vi er kommet i en føling nu. Og vi besvarer ilden på bedst mulig måde. Og jeg får bindet folk op, således at vi kan skyde ud i målet også. Hold to støtter, hold ind! Væk! Lav! Herover! En soldat fra gruppen er blevet skudt. Det er nu, John skal vise sit værd som behandler under stressede forhold. Men først skal patienten trækkes væk fra ildkampen. Vi er klar til at springe!
Er klar? Er klar? Ja. Skal derover. Klar. Nu. Personen, vi slæber på, er en lille fyr. Dog har han rigtig meget udrustning på, og jeg skal indrømme, at jeg bliver meget overrasket over, hvor meget han egentlig vejer. Jeg har ikke et decideret tal, men jeg tænker, det er delen hårdt, det her. Jeg vil ikke sige, at der går panik igennem mit hoved, men jeg vil dog sige, at allerede der er pulsen oppe, og der bliver skudt nogle skud omkring en. Allerede der, så kan det være lidt svært at kommunikere ud, enten til højre eller til venstre om, hvad det er, der skal foregå. Skal vi springe bagud? Ja! Godt, klart det! Jeg er modtaget, jeg fik noget mødt! Vi skal derover. Udfordringerne ved at være sanitetssoldater i kamp er, at man skal kan følge med kamptropperne. Men man skal så også kan glide over og udfylde sin funktion som sanitetssoldat. Så man skal faktisk være to uddannelser på én gang. Og det er krævende at være god til at gå i kamp, men også at være god til at redde mennesker. Vi sikrer! Brian, er du med os? Ja. Godt. Kan du mærke, hvor du er ramt? Ja, hånden her med. Det, der er vigtigt at tage hensyn til som gruppe, det er, at sikkerheden skal være på plads. Man rører med fase 1, hvor man forsøger at skabe ildoverlegenhed og nedkæmpe fjenden. Og fase 2, det er så der, hvor sanitetssoldaterne faktisk begynder at arbejde, fordi der er man ikke længere under direkte beskydning af modstanderen. Og det er der, man kan lave sine behandlinger. John må først behandle den sårede soldat, når de er uden for rækkevidde af fjendens skud. En såkaldt fase 2. Er du med os, PM? Ja. PM! Kom nu, vi er snart. For en hoved. Ja, jeg har hjælp på. Lidt mere, et ryk mere. 3, 2, 1. Vi er klar! Op og sikre deres spring. Det er ikke sikkert skid herfra. Ja, kom! Har fået bragt personen i sikkerhed og kan starte behandlingen. Det er reddet fuldstændig op, den her IFAC her. Soldaten er blevet skudt i låret. Så løft her i røven. Ja, det er jo. Kan du gå over og sidde? Ja, vi har to huller her. Ja. Ved du, hvad der lige skete? Jeg blev skudt, tror jeg. Tror du? Ja. Hvad er der sket med John der? Med Pim der overtog? Vi skal lige have, hvad er det? Bol, jeg må mere få et strøg af først. Vi skal have ham derovre. Ja. Så tager de briller her. Yes. Det stiller store krav til at være soldat inden for sanitetstjenesten, fordi man skal være i god fysisk form, og man skal være dygtig soldat, altså enkeltkæmper, og så skal man også være dygtig til at kan behandle i skarpe situationer. Dumpeprocenten på Junior Medic ligger typisk mellem 5-15%. Nogle gange lidt højere, nogle gange lidt lavere, men det er det leje, den ligger. Godt, vi har stor COK. Jeg føler, at vi gennemgår alle de ting, vi har lært, vi skulle. Vi kommer patienten godt omkring, og at vi får lukket de huller, som vi finder. Jeg er godt tilfreds med den måde, vi behandler den her patient. Jeg er sikker på, at det ikke bløder mega meget. Ja, for jeg ved, det er, hvad jeg ser. Modtaget. Du ved godt, hvordan fentanyl den fungerer, ikke også? Nej, jeg er helt super. Nej. Nu skal du høre. Det er de smertestillende medicin. Jamen, du skal sige til, hvis du er ved at falde hen, ikke også? Jo. Vi er ved med at køre den, ikke også? Ja. Ellers tager den fra dig. Sanitetstjenesten har en stor betydning for alle soldater i hele forsvaret. Det er utrolig vigtigt, at når vi er indsat i skarpe operationer, at vi så har vished for, at hvis vi kommer til skade på den ene eller den anden måde, så er der nogle professionelle soldater, kammerater, som kan tage vare på os. Også der, hvor det er under vanskelige vilkår. 5 minutter! Ja. Evæk 5. Udmærket. Godt arbejde, Bo. Jamen, du er stadig med, ikke også? Ja. Hvad hedder du egentlig rigtigt? Peter. Hej, Peter. John gennemfører behandlingen og får overlevet patienten til ambulancen. Om lidt får John evaluering for sin indsats i øvelsen. Som første behandler på stedet, så er vores arbejde slut, så snart at medivacen kommer og overtager patienten. Vi skal overdrage og fortælle i den her overdragelse, hvad han har påført sig af skader, hvad vi har behandlet, hvis vi har givet noget medicin,
eventuelt sige, hvad vi har givet af medicin. Militær at John bruger for lang tid med at få patienten i sikkerhed. Så foretager I det, eller skal til at klargøre til første spring. Jeg har en fornemmelse af, at det tager ufattelig lang tid. Jeg spurgte ham, hvor du ramte. Det fik jeg ikke fat i. Jeg blev ved med at spørge, om han kunne gå selv. Fordi, nej, det kunne han ikke. Og det var det, vi fumlede med. Der gik lang tid derovre. Det gjorde der. Nogen, der har noget at kommentere på det? Jeg giver ham fuldstændig ånd. Alle laver fejl. Og vi gør faktisk en dyd ud af i vores uddannelse, og når vi træner hele tiden og udfordrer hinanden så meget, at vi kommer til at lave fejl. Det har jo det formål at lære af dem. Når vi nu flytter den såret, og vi springer med ham, vi lægger den såret, og vi skal til at støtte det andet hold, hvordan skal den såret så ligge? Ja,